Så skal vi til Danmark og talent på TV2. Det er heller ikke et fald som sådan. Det er meget fedt, vi har kaldt det noget med fald. Fed snubling eller fejlsnubling? Ja. De originale kopier! Ja, det er fedt. Er det fedt valg? Der. Hvorfor er det fedt? Jamen, altså, det er jo bare... Man ser den jo komme, eller nu ved jeg, at han skal snuble, så man ser den jo komme bare tydeligt, og han redder den, og har stadig et smil på læben. Altså, jeg ved ikke, han må lige have fået, eller de har lige vundet et eller andet, jeg ved ikke, hvad der er sket. Men, nej, jeg ved det faktisk men, altså, ikke. Men altså, det er jo... Han bevarer roen, ja. Og player den off.